kan Bibelen, den kristne tro og teologisk refleksion være en ressource i arbejdet med de 17 verdensmål? Velkommen til vores rundbordssamtale her på webkirke.dk. Stedet, hvor vi udforsker troens mulighed og reflekterer over den bibelske fortælling. Tak fordi du har logget på i dag og inviteret os ind i din stue, eller hvor det nu end er, du sidder, og vi kan være en del af den samtale, som vi skal have her i dag. Og vi er godt i gang med de 17 verdensmål. Og i dag, der skal vi tage hul på verdensmål nummer 3, som handler om sundhed og trivsel. Og til at hjælpe mig igennem den her samtale, der har jeg Robert Fischer og Michael Bistrup. Hej. Velkommen til jer. Tak. Og mit navn, det er Henrik Jørgensen, og jeg er din vært her på vores rundbordssamtale i dag. Studiematerialet, som vi bruger, finder du i det, som hedder Verdensmålsbogen. Der kan du gå ind på en hjemmeside, der hedder verdensmålsbogen.dk og hente den helt gratis der. Og ellers på websiden, som du er på her, webkirke.dk, der ligger det også. Der kan du hente det kvitterfrit og følge med i det materiale, som vi tager udgangspunkt i her. Men i dag, der skal vi tale om sundhed. Det er verdensmål mål nummer 3. Og der står der blandt andet, at på mange måder tænker man sundhed som noget personligt og privat. Ens helbred påvirkes af livsstil og gener og af en sag mellem læge og patient. Samtidig er alle menneskers sundhed en del af et globalt system, og derfor bliver det også til noget storpolitisk. For sygdom kender ingen landegrænser, og en medicinsk opdagelse, som redder liv, er ofte resultatet af forskning langt borte. Derfor har vi et fælles ansvar for at finde løsninger, som betyder størst mulig sundhed og trivsel for alle. Det er et lille opsummering om, hvad det tredje verdensmål det drejer sig om. Så Michael, er du sund og rask? Jeg prøver. Mm-hmm. Ja. Hvordan ved du, at du er sund? Jamen, en af de ting, som jeg selv gør, det er noget med noget motion og noget sund kost. Mm-hmm. Mm-hmm. Men om jeg ved det, det er måske mere, om jeg kan mærke, hvordan min krop har det. Og der er måske, jo yngre man er, jo mindre mærker man kroppen. De fleste i hvert fald. Mm-hmm. Hvor at jo længere op i alderen, så begynder forskellige steder på kroppen måske at knirke eller gøre ondt. Hvad med dig, Robert? Er du sund og i trivsel? Det tror jeg. Men jeg tror, det er også et godt spørgsmål. Det er sådan noget, man tænker på, når nu man ikke trives, altså nogle gange, ikke? Mm-hmm. Når man har lige pludselig ondt et eller andet sted. Man tænker på, hvordan man havde det, når man ikke havde ondt. Mm-hmm. Lige pludselig sender man pris på den tilstand, man har, hvor man ikke tænker på det. Mm-hmm. Så lige nu har jeg det fint, tror jeg. Mm-hmm. Hvis jeg står op om morgenen, og der ikke er for mange ting, der rasler og knirker, så er jeg altid taknemmelig. Så er du taknemmelig. Ja. Ja. Altså hver dag er en gode, synes jeg. Ja. Fantastisk. Ja. Ja. Så. Men nu, når vi taler sundhed, så taler vi meget krop. Mm-hmm. Det er også den del, der er lettest. Det er den del, der er lettest. Ja. Det er det, vi lever i. Vi lever i vores krop. Mm-hmm. Men er der andre dele af vores tilværelse, som er en del af vores sundhed? Ja, den verden, kroppen lever i.
vores omgivelser, vores miljø. Aha. Okay. Ja, det er sådan en forudsætning, det hele fungerer sammen. Mm-hmm. Hvad tænker du, Michael? Altså, jeg tænker jo faktisk, at der er tider, hvor man, hvor man har arbejdet for meget og stresset. Okay. Der har man den der mentale usundhed eller ubalance, mm-hmm. hvor at det kan godt ende med at gøre rundt fysisk, men man er bare drænet eller træt eller stresset. Mm-hmm. Så man kan også godt være mentalt usund. Man kan også leve i en usund relation, hvor der er noget magtforhold eller nogle andre ting, som påvirker det. Men det er jo lettere at løbe en tur og sige, okay, har jeg et godt kontital, men hvordan tager man pulsen på, hvordan man har det mentalt, eller hvordan man trives? Mm-hmm. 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 Nu sidder vi her, og vi taler verdensmål, og vi taler sundhed. Hvordan passer, ligesom, har kristendommen noget at sige her, og give os altså, den bibelske fortælling, er den i det hele taget, går den i det hele taget op i noget med vores sundhed at gøre? Det vil jeg mene, den gør. Men den gør det sådan lidt, lidt indirekte. Den gør det ved at sige, at vi skal elske vores næste. Hvis man ser det gode i andre og ønsker dem det godt, men så handler det jo ikke kun om, at de skal have nogle materielle goder, eller at de skal blive frelst, men det handler også om, at de skal have det godt nu. Mm-hmm. Og det er jo en af de ting, hvor at i hvert fald den kirke, som jeg er en del af, eller både på international plan, men også herhjemme, at vi har gået en hel del op i sundhed og har skabt hospitaler, og rigtig mange er blevet sygeplejersker og fysioterapeuter og læger, hvor man gør noget for, at andre mennesker skal have det godt. Og det tror jeg et eller andet sted bunder i den der næstekærlighed. Og som man måske også ser i Jesu, han har en masse helbredelser. Så det må betyde noget på en eller anden måde. Jeg er enig med Michael. Jeg tror ikke, Bibelen har sundhed som en sideløbende eller separat gren. Mm-hmm. Bibelen kommer ikke ind på sundhed på den måde. Som en interessefag. Jeg tror, Bibelen, som Michael kommer ind på, er interesseret i måske noget mere overordnet, altså livet, mennesker, menneskers Gud. Mm. Og deri kan vi måske ane noget om hvorvidt mennesker trives. Mm-hmm. Og sådan noget ting. Mm-hmm. Men igen, ikke som en sådan separat gren eller en farveområde, mm-hmm. nødvendigvis. Mm-hmm. Ja, inden vi går videre i vores drøftelse og ligesom åbner vores bibler og ser på, hvad den egentlig siger, så lad os gøre, som vi plejer. Lad os holde en bøn sammen. Robert, må jeg bede dig om at bede? Vor Gud og vor Far, du som skaber himlen og jorden, du som har skabt mennesker, alt det, der lever og ånder. Vi er så taknemmelige for, at vi kunne sidde her sammen og drøfte og tale og diskutere netop miljøet, livet og den store sammenhæng. Inspirer os, og må vi tage vare på dit liv, som du har givet os, og som vi har omkring os. Amen. Amen. Tak skal du have, Robert. Jeg kunne godt tænke mig, at vi dykker ned lidt i en af Bibelens meget interessante bøger, synes jeg, Ordsprogenes bog. Den kan godt være lidt svær nogle gange, fordi den kommer med altså det er ordsprog, en samling af ordsprog, som vi finder i det gamle testamente. Og der er mange forskellige ordsprog, men det jeg godt kunne tænke mig, at vi lige så lidt på nu, finder vi i Ordsprogenes bog det 17. kapitel, og der kunne jeg godt tænke mig bare at læse vers 22. Og der står, glad hjerte giver godt helbred. Modløshed udtør knoglerne. Hvordan forstår I sådan et ordsprog? Der blev digtet nogle modsætninger
glade og så modløshed. Mm-hmm. Og så den leje, det er sådan en meget leje i den ordsprog op mod at være glad. Det er sådan en sind, et tilstand i sinden. Mm-hmm. Og som vi ved i dag, altså sind og krop er meget uløseligt bundet sammen. Ikke? Sindens tilstand påvirker altså kroppen. Der er psykosomatisk forhold, ikke? Hvis man er glad i sind, har en enorm påvirkning på, hvordan man har det fysisk. Tværtimod, hvis man har det dårligt og mørkt i sind, kan det påvirke os helt ind til vores indre, altså i den her knoglerne. Et billede på det helt ind i os fysisk. Ja, fordi altså, det er jo et interessant billede, der bliver brugt der. Altså, som du siger, Robert, det er kontrasterne i det, ikke? Altså, du har det glade hjerte, der giver et godt helbred, og så har du det her modløshed, der totalt udtørrer knoglerne. Og det er jo det der med de der billeder, altså det bliver meget tydeligt, selvom at ordsprogene sjældent har en større kontekst. Det er typisk sådan nogle korte sandheder, og nogle gange er der en sammenhæng med andre ting, men for det meste så er det bare sådan nogle korte sandheder, hvor vi, hvor vi får et eller andet, og det gør det jo meget tydeligt med sådan et billedsprog. Vi ved godt, hvad udtørret knogler er, ikke? Altså man kan ligesom næsten mærke smerten helt ind i benene. Der er i hvert fald ikke meget liv tilbage. Nej. Og der er det måske det der med, at hvad fokuserer vi på? Altså, vi kan ikke altid selv hive os ud af alle ting, men hvis vi prøver at se på det positive og finde det glade frem, jamen så kan det være med til at give et sundt liv. Hvor man kan godt sidde og blive en sur gammel mand, som bare synes, at alt er problematisk og alt for mange forandringer og alt muligt, hvilket gør, at man bare bliver sur og naven. Så hvad man beslutter sig for, kan gøre en forskel. Mm-hmm. Der er også andre ordsprog, der nævner glæden. Glæden, der går helt ind til knoglerne. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Så det er ikke nødvendigvis målløshed, der går ind til knoglerne. Alene. Ja, det kan være glæden, der går hele dagen. Altså, ja. Man kan ikke komme længere ind i knoglerne. Nej, men her taler så om de her udtørrede knogler. Mm. Og hvis vi bare lige prøver at se lidt på sammenhængen i det her vers. I verset, der kommer lige forud, i vers 21, der står der, den, der bliver far til en tåbe, får bekymringer. For en dårs far får ingen glæde. Det er lige det, der kommer ud. Og så siger der, men et glad hjerte giver et godt helbred. Modløshed udtørrer knoglerne. Og så fortsætter den uretfærdige tager imod bestikkelse fra kappefolden for at bøje rettens vej. Den uforstandige har visdom lige for øjnene, tåbens øjne, er rettet mod jordens ende, og så fortsætter med det her tåben og tåbeligheder. Men det er som om i den her sammenhæng, at det er bekymringerne. Bekymringerne som en far til en tåbe, bekymringerne om den uretfærdige, og hvad bekymringer gør ved os. Og det er i den sammenhæng, så lige midt i det der, så siger han, men et glad hjerte, det giver et godt helbred. Og der skal man måske også tænke på, at dem, der skriver det, når de taler om hjertet, så taler de ikke bare om det fysiske hjerte, eller om centret for vores emotioner, vores følelser. Hjertet, det er et tegn på hele mennesket. Ikke det, altså det, det er en anden måde at tænke på følelser til hebræeren taget i maven, ikke? Men følelserne, men hjertet, det var hele mennesket. Og der
Der er rigtig mange. Her der er nogle relationer i familien og sådan nogle ting, som spiller ind. Men der kan ens netværk også være med til. Har man et sundt netværk, hvor man løfter hinanden op i stedet for at bryde hinanden ned, hvor man tager sig af hinanden, når man har det skidt eller har problemer, det gør en forskel i menneskers liv, og kan være med til at vende et fokus fra at være negativ til at være positivt, at man hjælper hinanden på den måde. Og der er det jo typisk, at man ser, at folk, som ikke har et særligt stort netværk eller særlig mange ressourcer, også bliver fysisk syge og derved ryger endnu længere ned. Så der er jo en sammenhæng der. Og det er godt at se den som en konstatering, at i glæden trives vi. Ikke at den opfordrer os til at iscenesætte glæde. Det er bare en konstatering, at når vi er glade, trives vi. Altså ind og ud. Og at glæden er ønskværdig. Fordi det er jo mange, der ikke oplever glæden af et eller andet årsag. Men det er sådan en konstatering, at glæden er ønskværdig for os alle. Og nu sidder vi her i et fantastisk land som Danmark, og hvor langt den største del... Et lykkeligt land. Et lykkeligt land, vi... Nummer to. Ja, og hvor vi i og for sig vi har et godt sundhedssystem. Det kan man altid kritisere, hvis man vil, men altså grundlæggende har vi et godt sundhedssystem. Vi er et sunde og raske mennesker. Sådan rent fysisk. Men vores sindstilstand er ikke altid i top. Vores bekymringer kan være med til at ødelægge vores sundhed. Og vi ser det jo på mange plan. Altså at selv unge mennesker går ned med stress i gymnasiet eller skolen, at der er alt for mange valg, som man skal tage, og man skal være voksen for hurtigt, eller på arbejdsmarkedet, hvor man bliver presset, fordi at man det nu er blevet, det er blevet sværere at skille arbejdstid og fritid. Og der er jo rigtig mange ting, hvor man kan bekymre sig. Også selvom at vi har rigtig mange ting på plads i vores samfund. Der er en økonomisk sikkerhed, der er rigtig mange sociale ting, som politisk stabilitet. Der er rigtig mange ting, der kan være med til, at vi har det godt mentalt. Men der er også den her konkurrence, den her arbejdsløshed, den her studiepres og alle mulige ting, som faktisk også som kan lægge en byrde på folk. Nu er vi inde i verdensmål, og det siges, ikke om det siges her, men det siges, jeg har hørt, at verden lider af to forskellige slags lidelse. Altså lidelse, der opstår af mangel. Af mangel. Og lidelse, der opstår af overflod. At i nogle dele af verden, vores lidelse har udgangspunkt i, netop som Michael siger, altså for mange valg, eller svært med at beslutte os, og for meget materielle ting, for meget mad nogle gange, for meget af de forkerte slags. Så verden er deler på den måde måske også. Og som er så med til at skabe den der ubalance i verden. Altså du siger, for mange der er mangel på sundhed, mangel på ting i deres tilværelse. Og for andre, der er mangel på sundhed, den overflod. For meget. Så jeg tror egentlig, det er en interessant tanke. Og det her, det stress, der er, og som giver de her bekymringer, som får folk til at gå ned, og så skal man tage piller og alt muligt for at kunne føle, at man eksisterer. Og det er jo også nogle gange den der, vi har en eller anden forventning om, at vi skal opnå et eller andet niveau, om det er, vi skal have nogle biler, vi skal have et hus, vi skal have børn, vi skal have alt muligt. At der er en anden, at det kan også give stress, så skal man være to fuldtidsarbejdende. Altså, der er rigtig mange ting, hvor vi sætter krav til, og så er der bare ikke særlig meget tid til familieliv, eller studier, eller fritid, hvor man kan slappe af og komme ned i gear og bare være og have det godt. Så der har vi bekymringerne, som kan være med til, at man ikke føler sig sund og rask, når man står op om morgenen. Ikke? Altså, min krop har det godt, men mit sind
er helt nede. Mm-hmm. Og man har den, kan have den uro i kroppen. Jeg har lyst til, at vi lige går til en anden tekst. Yes. Og lad os gå til evangelierne. Johannes evangelie. Og gå til det 9. kapitel. Der har vi en interessant beretning. Bestemt. Og Michael, må jeg bede dig om at læse den? I hvert fald. Vers 1-7. Yes. På sin vej så Jesus en mand, der havde været blind fra fødslen. Hans disciple spurgte ham: Rabbi, hvem har syndet? Ham selv eller hans forældre, siden han er født blind? Jesus svarede: Hverken han selv eller hans forældre har syndet, men det er for, at Guds gerninger skal åbenbares på ham. De gerninger, som han, der har sendt mig, vil have gjort, må vi gøre, så længe det er dag. Der kommer en nat, da ingen kan arbejde. Mens jeg er i verden, er jeg verdens lys. Da han havde sagt det, så spyttede han på jorden, lavede dynd med spyttet, smurte dyndet på den blindes øjne og sagde til ham: Gå hen og vask dig i Siloa-dammen. Siloa betyder udsendt. Han gik så hen og vaskede sig, og da han kom tilbage, kunne han se. Ja, tak skal du have. Rigtig spændende. Det er en spændende beretning, og den taler jo også noget om, altså et af de store spørgsmål, det er, hvad er årsagen til sygdommen? Mm. Og i den kultur, hvor at det her det er skrevet, der var der meget den forståelse, at hvis du var syg, at så var det fordi, at du eller din nærmeste havde gjort et eller andet forkert. Mm. Altså hvis du var sund og rask, så er det en velsignelse fra Gud. Hvis du er syg, hvis du er fattig, så er det fordi, du er forbandet af Gud. Og det er jo det spørgsmål, der bliver stillet her. Man kan høre, altså selv Jesu egen disciple, de stiller det spørgsmål. Mm. Altså, Rabbi, hvem har syndet, når de ser den her blinde mand? Det virker til er det ham selv, eller hans forældre? Ja, det virker til at være en meget veletableret og lang tradition for den her fortolkningsmodel. Mm-hmm. Jeg tænker jeg på, i hvert fald kommer i tanken om Job, eller Job. Job, ja. Og det er sådan en meget gammel bog, mm-hmm. Job, og det er nok en af de omdrejningspunkter, ikke? At hvem har syndet her. Mm-hmm. Så at den holder ved her. Mm-hmm. Ja. Og hvad er det, Jesus han svarer? Han bryder den. Han vender det hele på hovedet og siger, det er slet ikke noget med det her at gøre. Mm-hmm. Altså, han vender på sig, det er hverken ham selv eller hans forældre. Altså, det er hverken ham selv eller hans omgivelser, som har gjort det. Og det er jo, altså, ligesom Jesus så mange andre gange gør, så vender han det helt på hovedet og siger, årsagen kommer et helt andet sted fra. Det er sådan lidt en spændende, den har her, hvor man kan sige, at jamen, det, altså, hvis man har et negativt syn på Gud, så kan man hurtigt misforstå den her og sige, jamen, han er syg, fordi at Gud han skal kunne gøre noget godt. Mm-hmm. Men det er jo slet ikke det, som Jesus han siger. Han siger, der er ikke nogen, der har syndet, men det, at der er den her sygdom, det kan jeg vende, sådan så at der kan komme noget helbredelse, der kan komme en synlighed af Guds tilstedeværelse til. Hvorimod, som ateist, vil man hurtigt gå ind og sige, ja, det er Gud, der har givet ham sygdommen. Mm-hmm. Og sige, hvis man i det hele taget mener, der er en Gud. Altså, mm-hmm. og siger det. Altså, ja. Og det er jo ikke det, der står i teksten. Ja. Altså, det er jo ikke den mening, der ligger der, at Gud sender sygdommen for, han så kan helbrede den, for han kan vise, hvor god han er. Altså, det er jo totalt i modsætning til sig selv. Ja. Han afmonterer i hvert fald hele det her fortolkningscirkel. At sige, det er sket. Mm-hmm. Det er sket. Det får mig, mange ting, jeg fører af i mit hoved, det er sket. Hvem har årsaget det? Det står ikke her helt så klart, men Jesus siger, uanset, så griber Gud ind her, og det, der sker nu, det er til hans herlighed. Men det er noget, der er sket. Mm-hmm. Mm-hmm. Ting sker.
i verden. Mm. Ting sker, og vi kan ikke altid tilskrive den noget specifikt. Det er også en årlang søvn, vi mennesker er på, at tilskrive de forskellige ting. Men Jesus siger, det er sket, men lad du nu ligge. Vi kommer, han med det, men han siger, okay, nu kommer der noget andet her. Så han, det er som om, ja, netop han siger, jamen altså, årsagen til det her, til at der er den her sygdom, den kan være så mangfoldig. Men det har i hvert fald ikke noget, nødvendigvis noget med dine forældre at gøre, eller dine umiddelbare relationer. Altså, jeg tænker jo faktisk, at vi kommer rigtig meget langt væk fra det her verdenssyn. Altså, hvem har syndet? Hvor vi i dag går ind og siger, jamen okay, der må være en årsag. Er det mangel på uddannelse? Er det mangel på helbred? Er det påvirkninger af kemikalier eller andre ting? Altså, vi skal have en helt videnskabelig, jeg siger, men sygdom, det er sådan en. Men Jesus, han går faktisk ind og siger, jamen, der er måske en større billede end det. Der er en ondskab i verden. Der er en afstand fra Gud, mm-hmm. som er med. Og det kan vi faktisk godt kalde synd, men her der bliver det til synder, mm-hmm. altså gerninger. Mm-hmm. Men synden i verden, altså afstanden fra det gode, kan være med til at skabe dårlige livsbetingelser. At når vi vælger Gud fra, direkte eller indirekte, jamen så er der en masse ondt i verden, mm-hmm. I form af sygdom, i form af den måde, vi behandler mennesker på hinanden, ja, på. Ja, ja. Og der finder vi jo senere hen, at det kommer vi nok til at forestille med, at Jesus udelukker ikke vores relation til det, der sker med os. Mm-hmm. Men det er noget, vi kommer til senere. Mm-hmm. I nogle andre tekster, Jesus, han advarer dem, han helbreder. Mm-hmm. Han siger, pas nu på. Vi kommer til en rabbinisk indskyde der, men han siger til nogen, han er, pas nu på, at det ikke sker der noget værre. Mm-hmm. Så Jesus går den her interessante gang mellem at tilskrive forskellige ting til Gud eller til forfædre, og samtidig at man er varsom eller opmærksom på sit egen forhold til sit egen tilværelse. Vi kommer om det giver mening, det jeg siger. Han siger til en anden, han helbreder, hvad det han siger, pas på, at der ikke kommer en værre ting på dig. Men jeg tror, vi kommer hen til det i Johannes 5, mener jeg. Det kan vi kigge nærmere på. Så umiddelbart, når I ser, nu har vi lige bare læst en del af beretningen, den fortsætter jo. Men hvad fortæller den her beretning om, der er, om Jesu eller Bibelens forståelse af helbredelse? Jeg er lidt påpasselig igen med at tilskrive Bibelen opgave som en healing bog. Mm-hmm. For jeg tror i hvert fald her, at det handler om Jesus. Mm-hmm. I hvert fald i den her tekst, at hele formålet er at profilere Jesus som den, der bryder syndens magt over os, over vores tænkning og vores idéer. Så på den måde, det er en helbredende tekst. Men jeg tror, Johannes har til hensigt at fremhæve personen Jesus i al hans helbredende kraft fra Gud. Mm-hmm. Men det er ikke for at sige, at Gud ikke er interesseret i vores helbred, for det er nok det, der også er den større. Jesus er kommet for at vise, at Gud han græder og har medledenhed over vores menneskets tilstand i verden. Suffering, lidelse. Og måske det, han først og fremmest ønsker at sige her, altså den her tanke med, at det er din egen skyld altid, at du bliver syg. Mm. At den prøver han ligesom at mane til jorden. Fuldstændigt. Ikke? Altså at sige, det har ikke noget med det. Det har ikke noget med det. Ja, selvfølgelig, der er noget årsag og virkning. Men sådan er det ikke altid. Mm. Og,
Nej, der er ikke nødvendigvis en direkte årsagssammenhæng. Nej, altså. Nej. Sygdom ja. Er en del af, den, af det liv, vi lever ja. I de omgivelser, vi har, i den verden, vi har i. Men at, og Jesus bryder så ind i det og siger, hey, der kan findes noget mere. Man kan blive til et helt menneske. Mm. Og jeg ønsker, at I skal have det godt selv i den her verden. Ja. Altså, han er ikke ligeglad med os, ligesom han heller ikke siger, at vi skal være ligeglade med hinanden. Mm-hmm. Han går her ind her og helbreder og skaber en forandring, som gør en forskel, mm-hmm. som fjerner sygdommen. Mm-hmm. Ja. Lad os lige tage en tekst mere med, og du henviste allerede til den, ja, Robert. Nemlig, det var den, i jeg tænkte på. Johannes evangeliet, det femte kapitel, vi tager lige og går nogle sider tilbage. Og Robert, vil du læse der for os vers 1-9 ja, i Johannes, den der interessante beretning, vi har der i Johannes 5? Ja. Derefter var det en af jødernes faster, og Jesus tog op til Jerusalem. Ved forporten i Jerusalem er der en dam, som på hebraisk kaldes Bethesda. Den har 5 søjlegang. I dem lå der en mængde syge, blind, lam, krøbling, som ventede på, at der skulle komme bevægelse i vandet. Til tider for Herrens engle nemlig ned i dammen og bragt vandet i oprør. Den første kom ned i vandet, efter at det var bragt i oprør, blev rask. Hvilken sygdom han end led af. Det lå der en mand, som havde været syg i 38 år. Da Jesus så ham ligge der og vidste, at han allerede havde været der i lang tid, sagde han til ham, vil du være rask? Den syge svarede, herre, jeg har ikke et menneske til at hjælpe mig ned i vandet, når vandet er bragt i oprør. Og mens jeg er på vej, når en anden fører mig. Jesus sagde til ham, rejs dig, tag din båre og gå. Straks blev manden rask, og han tog sin båre og gik omkring. Mm. Ja, tak skal du have. Den her beretning foregår ved Bethesda-dammen. Og Bethesda-dammen havde det her ry med, at en gang imellem, så ville vandet komme i oprør. Og det vil give det helbredende kræfter. At det, som der står her i teksten, den første, der ville komme ned i vandet, ville blive helbredt. Så det var Bethesda-dammen blev en samlingsplads for samfundets udsatte, de syge, de svage, de sårbare, der ikke havde adgang sådan til det almindelige sundhedssystem, kan man måske sige. Og her møder vi så Jesus, der ser en lam mand. Og hvad er det for et spørgsmål, han stiller, den her lamme mand? Ja. Tænk så, at han ligger der i 38 år, ikke? Mm-hmm. Og så spørger Jesus, vil du være rask? Mm-hmm. Mm-hmm. Ønsker du det? Og hans svar er, jeg har ikke nogen til at hjælpe mig. Ja. Han svarer ikke ja eller nej. Han svarer, nej, jeg har ikke nogen til at hjælpe mig. Ja. Så hvad er det, han siger? Mm. Manden, der ligger der. Altså, spørgsmålet er, vil du være rask? Hvad er det, han siger? Altså, hvad ligger det, jeg har ikke nogen til at hjælpe mig? Han har behov for andre menneskers hjælp til at blive rask. Mm. Og der ligger også den der tro på, at han kan blive rask, i han kommer ned i. Altså, og det gør Jesus jo også op med, mm-hmm. at han siger, jamen det er slet ikke det, der helbreder, det er mig, der kan helbrede. Altså, man kan jo godt se den der mm-hmm. vantro, eller hvad det nu er, som de har fået ja. Etableret. Mm-hmm. Men Jesus, han går bare og siger, jamen, altså, det lette ville have været, det var at etablere deres forståelse og hjælpe ham i vandet. Mm-hmm. Men det er ikke det, Jesus gør. Altså, han siger, tag de ting og gå. Ja. Det er nogen til at hjælpe mig. Så det hele vildt på det der nogen. Ikke? Mm-hmm. Ja. Så på en måde, så lægger han ansvaret over på nogle andre. Mm. Altså, jeg er hjælpeløs. Jeg kan ikke selv. Betinget, ja. Ja, ikke? Altså, jeg har ikke nogen til at hjælpe mig. Der er altid nogle andre, der kommer før mig. Ikke? Altså, det,
Så han kommer med alle undskyldningerne for, hvorfor han stadigvæk er syg. Og hvordan reagerer Jesus så på det? Han siger jo ikke, jeg kan, men han kommer bare med hans skaberord. Han siger, tag din ting, rejs dig og gå. Altså, ja. Han kortslutter Jesus. Han synes, at kortslutter alt det her igen, det her paradigme om, hvad det kræves at blive hel. Mm-hmm. Altså, vi har læst tidligere i den tekst, som jeg har læst om den blinde. Mm-hmm. Og alle de forudsætninger for, at han var blind og kunne være rask. Jesus kortslutter den og siger, det er ikke noget med det at gøre. Hvorfor det her? Og så blander han noget, og så han laver nogle helt nye forudsætninger for, at han skulle blive rask. Mm-hmm. Mm-hmm. Og her er det betinget, at han kom ned i det vand der. Mm-hmm. Så kommer Jesus, så er det noget helt andet, som gør, at han skal være rask. Han kortslutter alle de her forestillinger om, hvad det skal til, for at vi skal være hele. De ting, der bliver skabt og formet, og 38 år, at de har gået og haft den her idé, at en engel rører ved vandet. Mm. 38 år er langt til at investere i den forestilling der. Mm. Og Jesus kommer og med et kortslutter hele partiet. Jeg er meget spændt på, hvad der skete så med hele den. Ja, og det kan vi jo sikkert også bruge en masse tid på. System der. Men jeg vil komme her videre for dit spørgsmål her, men måske kommer det tilbage til, hvordan Gud tager os med alle vores forestillinger om det gode liv og hvad der skal til og vise os noget andet. Jesus bruger i hvert fald den her anledning til at vise noget om, hvordan livet er i hans rige. Der er ikke noget krav, der er i og for sig ikke noget krav fra Jesus i den her. Der er ikke noget, din tro har frelst dig, eller gå nu og gå ned i vand og gør dig ren. Nej. På trods af mandens manglende tro, så gør Jesus ham rask alligevel, fordi han ønsker at vise, at sådan er det i hans rige. Mm. At der kan menneske blive helt. Mm. Og det er jo det, der ligger i den bibelske forståelse af sundhed. Det er, at vi skal blive hele mennesker. Mm. Og man kan jo godt være et helt menneske, uden at være 100% rask. Mm. Man kan også godt være 100% rask, uden at være hel. Mm. Så det er jo en anden forståelse af, hvad sundhed det egentlig er. Ja. Men det er ham, som senere han, som jeg nævnte tidligere, det er ham, som senere han blev advaret i vers 15. Ja. Jesus siger, for der er en hel masse ballade omkring, hvem har gjort det her på sabbaten? Og han ved det ikke, at det er Jesus, og det er en hel masse forvirring. Mm. Og Jesus møder ham så senere, og siger, hvad siger han i vers 14? Senere mødte Jesus ham på tempelpladsen og sagde til ham, nu er du blevet rask. Synd ikke mere, for at der ikke skal ske der noget værd. Man gik tilbage og fortalte jøderne, at det var Jesus, der havde gjort det. Men ja, du bør ret handling alligevel, at Jesus han tager styr på mandens forudsætninger. Han gør dem til et helt menneske. Ja. Og det er jo det, der ligger i sundhed. Og det er det, vi alle sammen har behov for og føler som hele mennesker. Og det er jo den form for sundhed, at der er behov for. Ja, vi kan alle have vores små skavanker. Men at om vi bor i et velhavende land som Danmark, eller man bor i et fattigt land i en anden verdensdel, det at vi kan føle os som hele mennesker, må vel være det, der ligger i målet med sundhed. Og Jesus går her ind og bryder ind i den der elendighed, der ligger rundt om her, dammen her, ikke? Og siger, jeg kan gå ind og helbrede. Mm-hmm. Og han siger jo også et eller andet om alle de der hjælpere rundt omkring. Altså, vi kan hjælpe. Ja. Og han byder os på en eller anden måde at gøre det i den her fortælling også. Mm-hmm.
Ja, der er rigtig meget andet, vi kunne sidde og tale om, og det er et spændende, og det er et stort emne. Men vi er nok der, hvor vi må begynde at runde af og tænke over sundhed og trivsel. Et af de 17 verdensmål. Hvad er det? Hvordan kan vi være med til at bygge sundhed og trivsel op i vores lokalområde? I vores lille samfund? Vores relationer, familie, arbejdspladser? Få folk til at hjælpe folk til at føle, at de er hele mennesker. Shalom. Det er det, der ligger i ordet, som ofte oversættes med fred, men også betyder en helhed. Lad os slutte her. Michael, må jeg bede dig om at bede med os? Ja. Kære far, kære Gud, jeg beder dig om, at du må puste frisk liv ind i vores krop, vores relationer, at du må fylde os med din Helligånd, at du må gøre os raske, at du må fjerne vores vrangforestillinger af, hvor sundhed kommer fra, og hjælp os til at skabe sundhed for hinanden. Hjælp os til at være der for hinanden og hjælpe hinanden til at blive ikke kun fysisk eller mentalt sunde, men at få en sund krop og sind, en helhed. Velsign os i alle de relationer, vi har til hinanden, og hjælp os til at bygge op og give sundhed til hinanden. Amen. Amen. Ja, tak Michael. Tak Robert. Og tak for dig, som har siddet og lyttet med her. Der bliver nu en lille pause, indtil vi får Webkirkens gudstjeneste, som begynder kl. 11. Men fra os siger vi tak for i dag. Vi ses igen om en uges tid, hvor vi vil se på endnu et af FN's verdensmål. Hvis du kunne gøre en forskel i nogens liv ved at undvære noget i en uge, hvad ville du så vælge? I 1922 måtte adventister verden over tage stilling til dette spørgsmål. Pengene, der var blevet brugt til at støtte missionærer, var ved at løbe tør. Da kirken næsten var tvunget til at kalde sine missionærer hjem, tog medlemmerne udfordringen op. De måtte undvære noget til gengæld for missionsarbejdet ude i verden. Børn tog hul på deres sparegrise, og voksne gav en hel uges løn. Ved at undvære noget, de ellers havde håbet at have, kunne missionærer forblive ude i felten. Dine gaver til Global Mission går blandt andet til at styrke arbejdet, der skal gøre evangeliet tilgængeligt for mennesker, som bor isoleret fra kristendommens berøringsflade, eller endda den moderne civilisations berøringsflade. I dag er der stadig mere end 3 milliarder mennesker, organiseret i alt fra små grupper til store samfund, der ikke kender til budskabet om Kristus. Det minder om Jesu lignelse, om det fortabte får. Vi hører, at Jesus, da han så på folkemængden, så på det med medfølelse, fordi de var som får uden en hyrde. Hvad med i dag? Er vi i stand til at kigge på lignende folkemængder med medfølelse? Hvad vil du undvære, hvis du kunne hjælpe en anden? Den næste dåse sodavand, et stykke pizza, et par sko, en dejlig plade chokolade? Her er så udfordringen. Vil du kunne gøre det? Vil du kunne leve uden en bestemt ting, som ellers ville tage din tid og penge i en uge? Udfordre dine venner og familie, og giv i stedet for lidt ekstra til mennesker ude i verden, som kunne bruge en ekstra hånd. Tak fordi du støtter kirkens missionsarbejde. Ved vores rundbordssamtaler her på webkirke.dk skal vi i gang med en ny serie studier. Og jeg tror, at det bliver rigtig spændende i de samtaler, vi får. Vi vil tage udgangspunkt i FN's 17 verdensmål. Og du tænker måske, FN's 17 verdensmål, det er da bare ren politik. Hvad har det egentlig med kristendom at gøre? Men vi har lyst til at se på, hvad siger Bibelen egentlig om de 17 verdensmål? Hvad er det, at Bibelen taler om, når den taler om fattigdom, om sult,
om sundhed, om uddannelse, om vores ansvar for naturen. Har den noget at sige? Og i så fald, hvad og hvad er det relevant for os, der lever i dag? ADRA, Adventistkirkens nødhjælps- og udviklingsorganisation, har været med til at udvikle det, der hedder verdensmålsbogen, hvor man ser på FN's verdensmål i lyset af den kristne tro. Det er det materiale, vi vil tage udgangspunkt i vores studier. Verdensmålsbogen kan du hente helt gratis på verdensmålsbogen.dk eller også her på siden webkirke.dk. Jeg glæder mig virkelig til at have de her samtaler og reflektere over, hvad har den bibelske fortælling at sige om vores forhold til de fattige, om vores, om den sult, der er i verden, om den adgang til sundhed og hvad det vil sige at trives. Så se med. Vi mødes igen næste lørdag, og vi taler om de 17 verdensmål. Se fra en bibelsk synsvinkel.
Jeg vil gerne byde dig rigtig hjertelig velkommen til gudstjeneste her på Webkirken. Det er dejligt, at du er med os her i dag, og jeg håber, du har haft en god uge, og nu kan se frem til en weekend, hvor vi kan starte med at have en gudstjeneste her sammen med dig. Sæt dig nu tilbage og lytte. Vi har sammensat et program, som jeg tror vil du vil føle dig godt tilpas ved, både med sang og musik og en god prædiken. Men lad os starte med at holde en bøn sammen. Vor kære himmelske far, vi vil gerne sige dig tak, fordi du har været med os i løbet af ugen her, og vi nu kan være samlet her for at lytte til dit ord. Bed om du vil velsigne stunden her, velsigne du os, åbne vores hjerter, som vi har modtaget din kærlighed og din glæde i vores liv. Bed om du vil velsigne stunden her, og lede os igennem gudstjenesten i Jesu navn. Amen. Emnet for dagens prædiken er discipleskab i Jesu fravær. Det lyder måske lidt fjernt for vores verden i dag. Nu har jeg nok heller ikke hørt prædiken endnu, men jeg kan forestille mig, at den netop taler til os i dag, altså er meget aktuel. Hvordan kan vi have et venskab med Jesus, når han ikke er her på jorden, som jo overskriften lægger op til? Ja, nu må vi se, om ikke vi får et svar her om lidt. Det er jo altid spændende, når Bibelens budskab bliver gjort relevant for os mennesker i dagens Danmark. Og det ved jeg, at dagens prædikant er god til. Det er nemlig Henrik Jørgensen, som skal tale til os. Han har været ansat i Antikirken i over 40 år, hvor i de 30 år har han været ved Adventisternes teologiske uddannelsessted i England, Newbold College, og nu arbejder han som menighedspræst for Roskilde Adventistkirke. Så vi glæder os jo selvfølgelig til at høre, hvad der er, Gud har lagt på hans hjerte til os her i dag. Og vi er heldigvis også begunstiget med dejlig musik. Vi har netop fået samlet fire dygtige musikere fra rundt omkring i landet, som har sat sig sammen for netop at skabe en god musikoplevelse til os i dag til vores gudstjeneste. Så lad os glæde os til at lytte til dem, når de kommer på, både til de sange, vi kan synge sammen, men også de sange, de vil spille for os, vi bare skal lytte og nyde. Nu er det så blevet tid til vores første sang, og den hedder Som ind i østen stiger solen op. Og selvom vi i øjeblikket går mod mørkere tider, så står solen jo altid op i øst. Og så er der faktisk en vigtig pointe ved sangen, nemlig at uanset om vi går mod den mørkere periode af året, så vil vi altid i troen og håbet gå mod en lysere fremtid, nemlig lysets hjem i paradis, som sangen og teksten udtrykker det. Lad os synge med, så godt vi kan, der hvor vi er. I østen stiger solen op. Thank you.
Nå børn, nu kommer der en historie fra jer. Kender I ham, den høje mand fra Jylland, som har været i Afrika? Dernede, hvor de ikke har zoologisk have, men hvor alle dyrene lever ude i det fri, uden bure og uden hegn. Lyder det lidt farligt? Men også lidt spændende, ikke? Det bliver i hvert fald spændende og ikke så farligt at høre, hvad Allan vil fortælle os om i dag. Efter børnehistorien skal vi lytte til et musikstykke, som hedder Her vi tiges. Nå børn, er I klar? For nu kommer Allan med børnehistorien. Hejsan, jeg har fået lov at fortælle dig en historie, og det er jeg rigtig glad for. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige læse en lille bibeltekst for dig. Den står i 5. Mosebog, kapitel 6, vers 4 og 5. Hør Israel, det vil sige hør Guds folk. Herren vor Gud, Herren er én. Derfor skal du elske Herren din Gud af hele dit hjerte og hele din sjæl og hele din styrke. Det betyder i al sin korthed, at når vi elsker Gud, så skal vi elske ham med alt det, vi har. Det er egentlig ikke så svært at forstå. De ting, vi elsker, dem gør vi alt det, vi kan for at beskytte eller passe på. Eller hjælpe. Hvis det er mor, så kunne vi jo hjælpe hende, når vi elsker hende. Jared, som vi skal høre om i dag, var 10 år gammel, og det var hans far, der havde brug for hjælp. Faren var blevet syg, så han havde lavet et brev til sin arbejdsplads, og så siger han til Jared, kan du ikke lige løbe hen med det her brev? Jared, han stod lige på nippen til at skulle se et interessant tv-show, men han kiggede på uret og så, jo, der er 45 minutter, der skulle være tid nok til, at jeg kan løbe derhen. Det er jo bare nogle få gader længere hen. Og han styrter sig afsted med det her brev, og når han kommer hen til den store hoveddør, ind til den her store højhus, så puster han som en lille hund, der har løbet som gal. Styrter forbi vagten, som råber efter ham, høj, lille mand, kan du lige komme herhen, så jeg kan snakke med dig et øjeblik. Hvad skal du herinde? Jo, siger han, jeg har et brev, som han så viftede med, som jeg skal op på 14. sal med for min far. Nå, siger han, må jeg se det brev? Vagten kigger lidt på brevet og giver Jared lov til at gå videre. Peger hen mod de her fire store elevatorer, der fører op i bygningen. Og der går hen og trykker på en knap til 14. etage og står og venter i det, der synes at være en evighed. Vi kender det alle sammen. Når man venter på en elevator, så tager det altid lang tid. Man kan høre, hvordan elevatoren kører op og ned, og måske siger det pling for hver etage, hvor døren åbner. Men ja, til sidst så kommer den jo, selvom det føles længe. Jeg gik ind, og lynhurtigt var han oppe og afleverede brevet. Det var som ikke svært, for han kendte godt den mand, han skulle aflevere det til. Da han igen var ude på gangen og skal køre ned med elevatoren, så står der bare en enkelt mand, der skal med ned, og Jared stiller sig ved siden af ham, og så venter de, indtil der endelig åbnes en dør, og de kan gå ind i elevatoren. Der trykker de på knappen for nederste etage, og så går de nedad. Jared holder øjnene på de her tal. Man kan se, at nu står der 13. etage, 12. etage, 11. etage, 10. etage, og lige pludselig står der 7. og 6. Og lige pludselig gik lyset ud, og elevatoren gik i stå med et bump. Og så sad de der, og det var kulsort. Det var ikke rart, når man var en lille dreng. For den her voksne mand, han blev livsforskrækket. Så han råbte op, om nogen kunne få dem ud derfra i en fart. Og han buldrede løs på væggene med sine store arme. Og Jared, han siger lige så forsigtigt, hvad skal vi gøre nu? Ja, siger manden, kan du tror vel ikke, at jeg er elevatormekaniker? Jeg kan ikke gøre noget ved det. Og så råber han igen, få os ud herfra, og han slår på væggen og opfører sig som en forskræmt vildt dyr. Så kommer Jared til at tænke på, at han har lært i sabbatskolen, at man kunne jo egentlig bede til Gud, hvis man har et problem. Så han siger forsigtigt til manden, skulle vi ikke lukke øjnene og bede Gud om at hjælpe os?
Jo, luk du bare øjnene, siger manden, men her er jo så sort, så det kan være lige meget, om øjnene er åbne eller lukket. Bed du bare. Og det er, at han lukker sine øjne, og han beder til Gud stille og roligt, om Gud vil hjælpe dem at få strømmen tilbage og få elevatoren til at køre, så de kan komme ned og kan komme ud igen. Og så siger manden, nå, så har strømmen også bare af at komme. Og inden han får sagt sætningen færdig, så kommer lyset, og elevatoren sætter i gang. Og så siger manden, sikke en tilfældighed, nu kører elevatoren jo igen. Nej, siger jeg, det er da ikke en tilfældighed, det er da Gud, der svarede på min bøn, kan du da godt forstå. Nej, sagde manden, Gud svarer ikke på din bøn, det var bare en tilfældighed. Men Gerard, han troede på, at det var Gud, der havde svaret på hans bøn. Og da de kom ned, jamen, så gik de jo hver for sig, og Gerard så aldrig manden igen. Men Gerard kunne ikke lade være at tænke, at jo, den mand har nok lært et eller andet om, at der er en Gud, der godt kan svare på bønner. Gerard, han lærte i hvert fald, at det er vældig spændende, fordi når man beder, så er det samtidig, at Gud han skaber en masse tilfældigheder. Nu var det jo sådan, at jeg troede absolut ikke på, at det var en tilfældighed. Det, jeg synes, der er rigtig spændende ved historien, det var, at Jared, han turer sammen med den der mand, som opførte sig hysterisk inde i elevatoren, og der var kulsort, så han kunne som ikke engang se manden. Han kunne bare høre ham råbe og skrige. Han turde sige til manden, at skal vi ikke bede en bøn? Den eneste grund til, at Jared turde det, det var, at han elskede Jesus. Den eneste grund til, at vi tør at stå op for Jesus. Den eneste grund til, at vi tør at bekende, at vi tror på Jesus. Den eneste grund til, at vi skulle bede til Jesus, det er, at vi elsker ham, og vi tror på ham. Og det er faktisk det allervigtigste, hvis vi skal være en Jesu ven eller en Jesu disciple. Det er, at vi elsker ham. Skal vi være Guds folk? Det folk, som er venner med Jesus, det folk, som fortæller andre om Jesus, det folk, som vandrer med Jesus, så må vi også elske ham. For hvis ikke vi elsker Jesus, jamen så vil vi aldrig nogensinde ture blive ved med at følge ham. Der var en gang, hvor der faktisk var nogen, der tænkte, at Jesus var ikke værd at følge. Rigtig mange mennesker, de forlod ham. Og så siger Jesus til disciplene, har I også tænkt at løbe fra mig nu? Og så er det disciplene, de ser på Jesus og siger, hvor skulle vi så gå hen? Og sådan tror jeg, at Jared havde det, når han sad der i elevatoren. Hvis ikke han skulle bede til Jesus, hvem skulle han så henvende sig til? Og sådan har jeg det også. Jesus betyder alt i mit liv. Og derfor så går jeg altid til ham hver dag, uanset hvilke problemer jeg har. Eller måske har jeg endda bare noget glædeligt, jeg kan dele med Jesus. Det behøver jo ikke være problemer altid. Skal vi dele lidt med Jesus og bede en bøn til ham? Kære himmelske far, vi takker dig, fordi at du er vores Gud. Vi takker dig, fordi vi kan følge dig og din søn Jesus. Som disciple, som venner, som ambassadører, der går ud i verden for at fortælle om dig. Kære himmelske far, hjælp os at udbrede kendskabet til dig, så endnu flere kan blive venner med dig. I Jesu navn. Amen. Tak fordi at jeg fik lov at fortælle sådan en historie. Hej hej.
Tak for børnehistorien og musikken. Vi skal nu læse dagens bibeltekst og bede sammen. Dagens bibeltekst, som jeg vil læse, er hentet fra Apostlenes Gerninger, kapitel 3 og versene 1-9. Og jeg vil holde en bøn bagefter, og jeg læser i Jesu navn. Apostlenes Gerninger, kapitel 3 og versene 1-9. Peter og Johannes gik op til templet ved bedetimen, den 9. time. Der kom man bærende med en mand, som havde været lam fra moders liv. Ham satte man hver dag ved den tempelport, der kaldes den skønne, for at han kunne bede om en almisse af dem, der gik ind på tempelpladsen. Da han så Peter og Johannes på vej ind på tempelpladsen, bad han dem om en almisse. De så begge fast på ham, og Peter sagde, "Se på os." Han så spændt på dem i forventning om at få noget af dem. Men Peter sagde, "Sølv eller guld har jeg ikke, men jeg giver dig, hvad jeg har." I Jesu Kristi Nazareans navn, stå op og gå. Og Peter greb hans højre hånd og rejste ham op, og straks blev hans fødder og ankler stærke. Han sprang op og kunne stå og gå, og han fulgte med dem ind på tempelpladsen, hvor han gik rundt og sprang og priste Gud. Og hele folket så ham gå rundt og prise Gud. Lad os bede sammen. Vor kære himmelske far, vi priser dig af hele vort hjerte. Vi takker dig for alt, hvad du har gjort for os. Alt, hvad du har lovet, at du har været er med i vores liv. Vi ved, at du vil os det bedste. Vi beder om, at du vil hjælpe os til, at vi må søge dig, sådan at vi må kunne mærke, at du er nær hos os. Hjælp os til, at du vil være med os i denne gudstjeneste, vil du åbne vores hjerter, så at du må kunne fylde os med alt det gode, du har til os. I den verden, vi lever i, kan det godt være, at det kan være svært nogle gange at se den kærlighed, som du tilbyder os. Men Herre, hjælp os til, at vi må holde fast i dit ord og dit nærvær, sådan at du må kunne lede os nærmere dig. Tak for løfterne, tak for håbet, tak for alt, hvad du gør for os. I leder os nu ved denne gudstjeneste, og hjælp Henrik i at dele det ord med os, som han har fået lagt på sit hjerte her i dag, at det må gå fra ham og dig til os, sådan at det må blive til velsignelse for os, der lytter. Vi takker dig for din godhed og din nåde, at du altid er med os, og vi stoler på dig i Jesu navn. Amen. Hvis du har ønsker eller spørgsmål, som du gerne vil have, vi skal bede for, det kan være sygdom i familien, det kan være dig selv eller blandt dine venner, det kan være noget for dit arbejde i skolen eller andre steder, hvor du møder mennesker, som trænger til forbøn, så kan du sende det til kontakt@webkirke.dk. Så har vi et bedeteam, der i bøn vil lægge det i Guds hånd, og så kan du være sikker på, at det er i de bedste hænder, hvor Gud står overalt og kan finde løsninger, der hvor mennesker ikke kan se det. Så føl dig endelig fri til at skrive ind, og forvent os at få et svar. Ja, jeg har jo allerede introduceret dagens prædikant, Henrik Jørgensen. Men hvis I skulle have glemt det, kan jeg som det vigtigste sige, at han taler om, hvordan vi kan være Jesu disciple i dag, selvom Jesus ikke er til stede her på jorden. Eller hvad? Ja. Glæd dig til at lytte til, hvad Gud har og vil sige til dig i dag gennem dagens prædiken. Nu vil vi give tiden til Henrik, og der er kaldt sin prædiken Discipleskab i Jesu fravær.
I sin bog Den sårede læge, der citerer Henri Nouwen en gammel jødisk legende. Der findes i en samling af gamle jødiske fortællinger og legender, der hedder Talmud. Og den begynder sådan her. Rabbi Joshua ben Levi kom til profeten Elias, der stod ved Rabbi Simon ben Yohais grav. Han spurgte Elias, hvornår kommer Messias? Og Elias svarede, gå og spørg ham. Men hvor er han? Han sidder i byporten. Men hvordan kan jeg genkende ham? Vel, han sidder